Jeg hedder Rikaya. Jeg læser til psykoterapeut og er 3. års studerende på Life Academy. Lige nu er jeg på studietur på Rhodos. Det at være på studietur, det giver mig personligt en mulighed for at være i min proces i en hel uge. Og det, at jeg ikke sådan ligesom bliver revet ud af livet eller hverdagen, gør, at jeg kan komme i dybden på en helt anden måde. Det, at vi har mulighed for at spejle os i hinanden gennem terapier, supervisioner, terapidage, det gør, at det er muligt at komme ned på et helt andet plan, end det er derhjemme. Det faglige bliver lige sat op på et nyt niveau. Så for mig at være så dyb i min proces og få kigget på mig selv og de temaer, som jeg har med mig, giver mig muligheden for at være en helt særlig nærværende terapeut. Det, at vores uddannelse på Life Academy er integrativt, giver os mulighed for at have mange forskellige værktøjer og redskaber, som vi kan bruge, alt afhængig af, hvad det er for en klient, der sidder over for os. Jeg har valgt at læse til psykoterapeut, fordi jeg har et ønske om at arbejde med det i en praksis, og er også så småt i gang. Der er ingen tvivl om, at de studerende, der er på Life Academy, de har bare ret hurtigt taget den her tryghed og energi til sig, så den smitter af. Det er sådan en følelse af, at ligegyldigt hvem du er sammen med på uddannelsen, så passer vi godt på hinanden. Og for mig at skulle lære, det kræver, at det er trygt.